Jamen, belysning for mig, det betyder rigtig meget. Det er rigtig vigtigt for mig, at mit hjem har noget ordentlig belysning, især her i vintermånederne, hvor der jo er minimalt med belysning udefra. Det er lidt svært at få til at spille 100%, men når det spiller, så synes jeg også, at så er man heller ikke i tvivl. For indretningen i vores hjem, der synes jeg, at lamper spiller en rigtig stor rolle og er rigtig vigtige. En flot lampe kan ligesom sådan højne niveauet i indretningen rigtig meget. Vi har lige fået en Gubi-lampe hjem, en standardlampe, som simpelthen bare er så smuk. Jeg bliver glad hver gang jeg kigger på den, og jeg synes, at den er prikken over i'et i vores stue. Jeg vil jo egentlig sige, at jeg ikke blev påvirket af trends i forhold til den indretning, vi har. Men når jeg sådan kigger rundt i vores stue, kan jeg godt se, at vi har en masse marmor, blandt andet, og en masse messing, som jo er meget op i tiden lige i øjeblikket. Så lidt er vi jo nok blevet påvirket. Jeg tror, for os er det vigtigt, at vi ligesom har fundet nogle ting, der kan holde i lang tid, og som vi ved, vi ikke bliver træt af lige med det samme. Yndlingsspottet i vores hjem, det er helt klart over ved vores spisebord. Det er her, hvor vi som familie samles mindst en gang om dagen og spiser aftensmad og hygger. Og så er det også her, hvor jeg sidder og arbejder. Over spisebordet der har vi menulampen fra Tribeca-serien hængende, som vi er sindssygt glade for. Vi har fået sat en lysdæmper på, så vi kan skrue op og ned for lyset, alt afhængig af, hvilken stemning og vi har lyst til, der skal være i stuen. Og det må i øvrigt være mit bedste lampetip, at få sat lysdæmper på. Det er så dejligt. En lampe, som jeg er rigtig glad for, det er vores lampe fra Tom Rosau. Det giver verdens mest hyggelige belysning til stuen. Vi har fået dem i bryllupsgave, da vi blev gift for 2 år siden, og jeg tror aldrig, jeg bliver træt af de lamper. Det er sådan, at når folk kommer ind og ser dem i vores stue, så er det de første, de spørger til, og nogen skal endda sådan lige hen og føle på dem og røre ved dem. Det er ret sjovt. Min drømmelampe lige nu, det er 2097'eren fra Floss. Det er sådan en meget stor og flot lysekrone, som jeg tror vil gøre sig sindssygt godt inde i vores stue. Den er helt fantastisk.